frem med kameraet. Her skal vi lige vente på. Thank you.
Thomas, det her det har vi prøvet før. Det har vi prøvet før, hvor jeg manglede et halv. Yes. Det gør jeg ikke i dag. Det var fandme tæt på, mand. Hey, jeg tak, for, tak fordi du flyttede dig. Det var godt by. Det var fandme tæt på. Det var fandme tæt på. Ja, okay, ja. Men jeg, hvis jeg var kommet forbi med det samme, du ved igen, det var ikke din skyld overhovedet, for du vidste ikke, jeg var der. Og hvis jeg var kommet forbi med det samme på Brobak, ja. Så du ved, vi var så tæt på, men så mistede jeg, fordi jeg skulle dårligt forbi Brobak, ja. Så mistede jeg lige det der momentum. Jeg er ret sikker på, at jeg havde haft den på en runde eller to, hvis vi havde fortsat momentum det der. Hvad er pladsen i på? Altså de? Nej, dig. Jeg blev treer. Jeg blev sidst. Blev du sidst? Ja, han kunne ikke køre. Men jeg havde bare endnu mere fart i den nu. Nu fandt jeg lige bedre den her, fordi jeg fik lige nogle ting rundt. Ja. Var det den samme kart? Ja. Du så ikke helt den stol, der var. Ja, fordi at... Så tæt på den anden side der. Ja.